En af de ting, man kan bruge multiple alignments til, det er, at man kan bruge dem som udgangspunkt for at lave phylogenetiske træer, evolutionære træer. Og det vil jeg fortælle jer lidt om nu, hvordan man gør det ud fra sekvensdata. Og det er sådan set mit dagjob. Jeg leder det, der hedder molekylær evolutionsgruppen, hvor vi forsker i forskellige aspekter af evolution, specielt evolution af patogene organismer. Der er jo mange patogene organismer, som malaria, HIV og hvad har vi, som faktisk bruger evolution som den måde, de slipper væk fra henholdsvis immunsystemet og også den medicin, vi smider efter dem. Så evolution har en direkte betydning for, hvordan vi har tænkt os at bekæmpe mange patogene organismer. Her vil jeg give en hurtig indføring i, hvordan man ud fra sekvenser laver fylogenetiske træer, og hvad man eventuelt kan bruge det til. Og før vi kommer i gang med selve metoderne, så er der lige noget terminologi og nogle idéer, jeg gerne vil have på plads. Så for det første, et evolutionært eller fylogenetisk træ, det tegner vi i bioinformatikken typisk som sådan en i virkeligheden graf her. Der er nogle knudepunkter, nogle nodes, og så er der nogle grene imellem. De knuder, der ligger øverst på grenene, dem vi også kalder for blade, det svarer som regel til nulevende organismer. Vi har nogle nulevende organismer herude, som på en eller anden måde er relateret. De knuder, der ligger inde i træet, de svarer til forfædre eller hypotetiske forfædre, fordi vi har jo ikke data direkte fra dem her, i hvert fald som regel ikke, men vi kan gå ud fra, at et stykke tilbage i tiden, så har hvert par af nulevende organismer haft en eller anden forfar, hvis vi fortsætter langt nok tilbage. Og jo længere man kommer tilbage, jo finder vi til sidst forfaren til alle de nulevende organismer, vi kigger på. Den most recent common ancestor, som det også hedder. Det vil udgøre roden i sådan et træ her. Det ældste punkt i træet. Træer, som vi plejer at kigge på dem, de er tit det, der på engelsk hedder bifurcating. Jeg ved ikke, om bifurkerende eller tvedelende er en god oversættelse, men ideen er, fra hver intern knudepunkt, der går der to grene ud. Og grunden til, at de fleste træer, vi kigger på, ser sådan ud, det er, fordi det er som regel sådan en evolution foregår. Man har en population af organismer, og ud fra den kommer der to nye arter. Og det foregår som regel på den måde, at populationen af organismer bliver delt af en eller anden geografisk ting, for eksempel. Vi har eksemplet med chimpanser og bonoboer i Afrika, som er på hver deres side af Kongofloden, for eksempel. Først har vi en population af organismer, der bliver delt. Det er stadigvæk samme art. Men hvis de ellers ikke har nogen udveksling af genetisk materiale, så hvis man venter længe nok, så vil de være drevet eller måske have tilpasset sig til deres nye omgivelser, sådan at de efterhånden ikke længere kan få fertilt afkom med den oprindelige population. Og så har vi to nye arter. Det er sådan en artsdannelse, det meste af tiden sker i hvert fald. Så det vil sige, at meste artsdannelse foregår ved, at en population bliver til to nye arter. Så derfor ser træer som regel ud på den her måde, hvor vi har to grene ud fra hvert internt punkt. En gang imellem, så har vi, når vi kigger på fylogenetiske træer, det der hedder en polytomi, som her betyder mere end to grene, der går ud fra et internt punkt. Og som regel, så er det ikke fordi, at det er sådan virkeligheden ser ud. Som regel er det bare fordi, vi ikke har haft data nok til at kunne opløse den præcise rækkefølge. Hvis vi kun har et kort stykke DNA, eller hvis artsdannelserne er sket meget hurtigt efter hinanden, så kan det godt være, at vi ikke har data nok til at kunne sige, at jeg først splittede den her ud, og så splittede den her ud. Og så vil vi rent pragmatisk i træet have det som en polytomi. Der er nogle tilfælde, hvor sådan en polytomi er biologisk, altså hvor man simpelthen har en hel masse arter, der bliver dannet samtidig. Det vil som regel være, hvis man har en population, der flytter ind i et eller andet helt udnyttet område med en masse forskellige udnyttede nicher. For eksempel en gruppe leguaner, der ankommer på en øde ø, hvor de ikke har nogen konkurrenter. Eller fugle, der ankommer på en øde ø, hvor de ikke har nogen konkurrenter, som Galapagos er et godt eksempel, hvor de så hurtigt opfylder en række forskellige roller. Nogle går på jorden og tager orme, nogle tager insekter ud af barken, nogle spiser bær. Og over en relativt kort stykke tid, geologisk set, så kan vi få mange nye arter dannet fra en oprindelig art, mere eller mindre samtidig. Og det vil så vise sig som sådan en polytomi også. Men som regel er det altså bare, fordi vi ikke har data nok til at kunne se, hvordan det rigtigt skete. En anden begreb, vi lige skal have på plads, det er monofyletiske grupper.
Der findes en helt forfærdelig terminologi inden for den del af fylogenien, som hedder kladistik, som jeg ikke vil trætte jer med, men lige det her ord, det kommer man ikke udenom. Monofyletisk betyder en gruppe af beslægtede organismer, som inkluderer alt afkom fra deres fælles forfar. Okay? Så de har en fælles forfar, og så med i den monofyletiske gruppe her, tager vi alle dens nulevende afkom. Og sådan en slags gruppe er interessant, fordi at en monofyletisk gruppe, de træk, som de har til fælles, det vil være de træk, de har arvet fra deres forfar. Hvis deres forfar var en fugl, så vil alle medlemmerne i en monofyletisk gruppe have fjer og næb, for eksempel. Hvis forfaren her var et pattedyr, så vil alle de her have pels og mælkekirtler osv. En ikke-monofyletisk gruppe, den er typisk ikke specielt interessant. Hvis man forsøger at gruppere sådan to her, fordi man synes, de er ens, men ikke medtager alle de andre medlemmer, så det er sjældent, at det har den store interesse. Det er dem her, som er interessante som regel, når vi snakker om træer. Vi har stået på ordet måske nogle gange. Rent grafisk er der en ting, man også skal holde øje med sådan nogle træer her, fordi man kan godt lade sig snyde af den grafiske repræsentation af et træ. Husk på, at det vigtige i sådan et træ her, det er forgreningsmønstret. Hvor rent fysisk på siden de her navne står, det betyder ikke så meget. Så hvis man kigger på det første træ her for eksempel, så har vi altså et træ, hvor D er tæt beslægtet med C. Tæt beslægtet betyder, at vi skal kun gå en generation tilbage for at finde fælles forfar. Det er ligesom søskende. Den er lidt fjernere beslægtet med B. Der skal vi to generationer, om man så må sige, to arts split tilbage, før vi finder den. Og den er endnu fjernere beslægtet med A. Der skal vi tre led tilbage. Det træ, som er vist herovre på venstre side, det er faktisk det samme som det træ, der er her. Vi har bare taget hele træet og roteret det omkring den nederste gren. Vi har spejlet den. Svup. Og vi kan se, at vi har også stadig det samme forgreningsmønster. D er tæt på C, lidt fjernere fra B, endnu fjernere fra A. Det er formentlig ikke så kompliceret at se. Men det, der bliver lidt mere kompliceret, det er, at vi kan gøre det samme inden i træet. Vi kan også dreje rundt om denne her gren. Man kan tænke på sådan et fylogenetisk træ som en mobile i virkeligheden, sådan en, som man hænger over sin børns seng, og så drejer alle tingene rundt uafhængig af hinanden. Ikke? Så vi kan dreje hele den her subtræ, så vi nu har B kommer derover og D kommer derover. Så får vi det træ her. Men det er jo stadig ikke samme forgreningsmønster. D er tæt på C. C er lidt længere væk fra B og endnu længere væk fra A, hvis vi tæller i generationer tilbage. Men umiddelbart, hvis man så det her træ, kan det godt være, at man ikke vil observere, at det var det samme som det der. Her tænker man, A og D, de er lige ved siden af hinanden. Her tænker man, hvor A og D er langt fra hinanden. Men i virkeligheden er det fuldstændig det samme mønster, vi ser. Så det kan jeg godt snyde en gang med. Okay. Computerfiler. Jeg vil lige knytte en bemærkning til, hvordan vi viser træer i computerfiler. Fordi en ting er det grafiske billede, som vi er vant til at se på her, og som jeg også kommer til at se i øvelsen osv. Det andet det er, hvordan repræsenterer vi det rent faktisk i en computerfil nemmest muligt. Fordi billeder er lidt uhåndterbare. De er svære at parse, som det hedder, for en computer. Det er svært at give en computer et billede og sige, sådan her er træet. Det kan godt være bøvlet. Så i stedet for findes der en måde at repræsentere træstruktur kun med tekst, så vi igen kan bruge Notepad eller jeres yndlings teksteditor til at angive træstrukturer. Og den metode er baseret på, at man har par af matchende parenteser, og inde i de matchende parenteser har man nogle komma-separerede lister. Og jeg kommer til at gennemgå præcis, hvordan det format fungerer. Formatet hedder NUIC, som jeg lige kan slynge ud her, at det skyldes, at dem, der fandt på formatet, de sad på den her restaurant NUIC, da de fandt på det. Ikke super relevant, men hvis I nu undrer jer over hvor navnet kommer fra. Det er jo ikke en herre NUIC, for eksempel. Men formatet, som vi bruger det her, er bygget op på den måde, at blade i træet, altså de nulevende arter, dem viser vi simpelthen bare ved deres navn, A, B, C og D her. Interne knudepunkter, dem viser vi som et par af matchende parenteser. Afkommet fra en given intern knude bliver angivet som en komma-separeret liste imellem de to parenteser. Og lad os lige kigge på det, så vi ved, hvad det er, vi snakker om. Hvis vi nu starter med træet herover og starter fra en ende af. Starter nede fra bunden, der har vi roden, den intern knude. Intern knude viser vi som et par af matchende parenteser her. Den her intern knude,
har to afkom. Der går to grene ud fra den. Det vil sige, at vi laver en kommasepareret liste, og så har vi afkom 1 her og afkom 2 her. Afkom 1, det er jo i sig selv en intern knude, så den viser vi igen som et sæt af matchende parenteser. Afkom 2 på samme måde, det er også en intern knude, så den viser vi på den anden side af kommaet som et par af matchende parenteser. Afkom 1 herovre, den har selv to børn, nemlig de to blade A og B, så inden i denne her intern knude skriver vi nu en kommasepareret liste, A, B, det er dens to børn. På samme måde med den anden interne knude derover, den har også to børn, i det her tilfælde bladene C og D. Så vi skriver dens børn inden i den kommasepareret liste C, D. På den her måde kan vi faktisk angive en træstruktur udelukkende med navne, parenteser og kommaer. Det er helt entydigt, hvordan man mapper sådan en streng af bogstaver og symboler til et træ, og det gør, at det er meget nemmere for computeren at arbejde med. Og I kommer selv til at se den her slags filer senere i dag. I princippet kan man også selv gå ind og rette i sådan en fil, hvis man vil ændre navnene på det, der står i ens træ og den slags ting. Så det, igen, der er ikke noget magisk ved det filformat, det er bare tekst, som er lige til at gå til. Okay. En anden ting, som det er vigtigt at have styr på, når man snakker om evolutionære træer, det er, at vi rent grafisk viser dem på to forskellige måder. Tit og ofte, så det vi ser, det er det, der hedder rodede træer. Rootede træer. De har en rod. Og et rooted træ, det er et træ, hvor der er en retning, en tidsakse, og der er steder i træet, som er ældre, og steder i træet, som er nyere. I det her tilfælde, der kører tidsaksen vandret. Det er det ældste sted i træet. Det er roden. Det her, det er nutiden. De nulevende arter. Og jo længere vi bevæger os tilbage her, jo længere tilbage i tiden går vi. Så den her forfar, det er nyere end den her forfar, osv. Det er sådan, vi normalt tænker på træer, fordi det er jo trods alt sådan, evolutionen foregår. Der har været en progression hen over tiden. Men problemet er bare, at mange af de metoder, som man bruger til at lave træer, de ikke i sig selv kan finde ud af, hvor roden er. Så hvis man giver mange af de metoder at sætte sekvenser og beder den om at lave træ, så får man i stedet for sådan et miskmask herud. Det er et ikke-rooted træ. Det er fuldstændig det samme som det andet. I er nok ikke vant til at se på det, og derfor virker det lidt forvirrende. Men i princippet er det bare et træ. Vi aner bare ikke, hvor roden er. Det kan være, at roden er her. Så kunne vi hive det her ned, og så vil det se ud som et almindeligt træ. Men det kan også være, at roden er her, eller her, eller her. Tit og ofte i de datasæt, vi arbejder med, der er der ikke noget i selve data, som fortæller os, hvor roden er. Ofte vil roden ligge nogenlunde i midten, men det er jo vel og mærke kun, hvis mutationerne er opstået med samme hastighed ud i alle retninger, og det er langt fra altid det tilfælde. Derfor bruger man næsten altid ekstern information til at placere roden. Først laver man et unrooted træ, og så har man et eller andet ekstern information, som man bruger til at placere roden, og det vil vi vende tilbage til i øvelsen. Man bruger noget, der hedder en outgroup, som I vil se, hvordan fungerer det. Godt. Hvordan laver man så fylogenetiske træer? Jo, hvis man går tilbage i tiden igen og tænker over, hvordan man startede med at tænke over de problemer her, så det første, man gjorde, det var, at man simpelthen bare kiggede på, hvad man havde af fossilbeviser. Så man gravede ned i jorden, fandt nogle fossile knogler, i det her tilfælde heste og hesteforfædre, og så kunne man direkte sige, okay, for i Eocen, der så hesten sådan her ud, der havde den alle sine tæer, og så op gennem tiden, så udviklede den sig, og der kom færre og færre tæer, til sidst gik den bare på én tå der. Og der har været nogle sidegrene, som er uddøde, osv. osv. Så man rekonstruerede træet simpelthen ved at gå tilbage og finde rester langs med hele vejen der. Men det er selvfølgelig rimelig arbejdskrævende, og der er også det problem, at fordi der er så lav sandsynlighed for, at man nogensinde får dannet et fossil, så vil der være knudepunkter her, hvor man ikke har information. Der vil være nogle ting, man hopper over, man får den og den og så videre, men man mangler måske nogle sidegrene, som man ikke umiddelbart har fossile beviser for. Heldigvis så kan man også lave træer udelukkende ved at kigge på nulevende arter. Og princippet, der findes mange forskellige metoder til at lave fylogenetiske træer med, men i virkeligheden er de alle sammen baseret på det samme idé, det samme grundlæggende koncept. Og ideen er ganske simpelt, at man kigger på nulevende arter, kigger på de karaktertræk, de har,
Og jo flere karaktertræk de har til fælles, jo tættere beslægtede er de formentlig. Der er en masse detaljer der, som man er nødt til at forholde for, men i grundlæggende er det faktisk sådan, man konstruerer træer. For at illustrere det, så kan man lige kigge på træet her for eksempel. Hvis man kigger på de arter, der er her, så den slimål, som vi har ude til venstre her, den er anderledes fra alle de andre på en række punkter, men blandt andet så er det den eneste art her, som ikke har nogen kæbe. Alle de andre arter har en kæbe, noget knogleværk, som de bruger til at mase deres mad, så de får mere ud af det, de spiser. Hvis nu man går ud fra, at den her slimål aldrig har haft en kæbe, og at den ikke har tabt den eller noget, så den simpleste forklaring på den observation her, det er, at hvis vi går tilpas langt tilbage i tiden, så har der været en fælles forfar for alle de arter, vi kigger på her. Så på et eller andet tidspunkt har der været en population af dyr, som så er splittet op i det, der blev til slimålen, og det, der blev til de andre. Og den simple forklaring her, det må være, at slimålen splittede fra her, så splittede der en anden art fra her, og på et eller andet tidspunkt i dens udviklingshistorie, der udvikledes kæber. Alle dens afkom, de har nu også kæber. Okay? Det er en monofyletisk gruppe. Deres forfarer havde en kæbe. Alle de arter her, de har arvet den, og det er derfor, de har kæber, og den her ikke har. Det var fordi, den splittede fra, før kæber blev opfundet, om jeg så må sige. Tilsvarende, hvis vi kigger på resten. Hvis vi kigger på de resterende her, så fisken her er den eneste, der ikke har lunger. Alle de andre har lunger. Igen er den simpleste forklaring, at populationen splittede op. En stribe ud til fisk. En anden stribe op her. Lunger blev udviklet. Alt afkom herfra. Det her er nu lunger. Så bemærk, alle dem her, den er allerede kæber, nu får den også lunger. Så alle dem her op, de har både kæber og lunger. Okay? Vi kan fortsætte. Salamanderen har ikke negle. Det har alle de andre her. Simplest forklaring igen, den er splittet fra. Negle, klør er blevet opfundet. Alt afkom herfra har det. Og hvis vi fortsætter op, så til sidst heroppe, der har vi pels og mælkekirtler, som blev opfundet, og som er fælles fra pattedyrene, mens de resterende dyr ikke har det. Så princippet her er sådan set ret simpelt. Grupper dyr afhængig af, hvilke karaktertræk de deler eller ikke deler. Gå ud fra, at når en gruppe dyr deler et karaktertræk, så er det nok, fordi de har arvet det fra deres forfar. På den måde kan man faktisk deducere sig frem til, hvordan det underliggende evolutionære træ ser ud. Det er princippet i al trækonstruktion. De data, som vi bruger nu om dage, og specielt selvfølgelig i vores område her, det er hovedsageligt sekvensdata. Vi bruger ikke så meget morfologiske data mere. Blandt andet fordi, at ja, på en eller anden måde er, kan man sige, selve arvematerialet, og ligesom, der går vi direkte til det, det drejer sig om. Vi sammenligner dem direkte på deres arvemateriale for at se, hvor beslægtede de er. Specielt DNA-sekvenser er relevante. Proteinsekvenser også i et vist omfang, men nu om data, proteinsekvenser er som regel bare afledt af en DNA-sekvens. Det er meget billigt at lave DNA-sekvenser. Som jeg nævnte til at starte med, det er relativt dyrt direkte at sekventere proteiner. Der findes også andre slags molekylære data, man kan bruge. For eksempel, hvor godt to stykker DNA fra forskellige arter kan hybridisere, eller hvor godt antistoffer binder til forskellige proteiner fra forskellige arter. Men alt det her, det er ved at miste betydning, fordi DNA-sekventering er så billigt som det er. Jeg skulle måske lige nævne, at inden for DNA-sekventering, dels har vi det DNA, som findes i kernen på cellerne, men specielt i eukaryote celler har vi faktisk også DNA to andre steder, nemlig i mitokondrierne og i kloroplasterne i planter. Både mitokondrier og kloroplaster er jo i virkeligheden oprindeligt bakterieagtige, eller bakterier, som er blevet optaget i eukaryote celler og fortsætter med at leve i en slags endocellulær symbiose med den eukaryote celle. Så de har faktisk deres eget genom, deres eget ribosom osv. Og har en række gener, som de udtrykker sig selv. Så mitokondrielt DNA og kloroplast-DNA kan man også bruge til at sammenligne andre. En lille note om forskellen på morfologiske data og molekylære data. En gang imellem, som eksemplet med vinger, der må jeg nævnte før, måske også tyder på, så kan man godt lade sig vildlede af morfologiske data. To ting kan ligne hinanden på en måde, som man tror, at de er tæt beslægtet. Og det er et eksempel, hvor vi har for eksempel en grib fra Afrika her og en kondor fra Andes. Og umiddelbart må man sige, at de ligner hinanden ret meget. De har de her skallede hoveder og den krogede hals og det karakteristisk formede næb og de her kæmpestore vinger, som er skubbet lidt op. De er i stand til at flyve meget, meget højt. De har en stærk lugtesans, og de lever døde dyr begge to. Så på basis af det, så troede man oprindeligt, at de to
arter her var ret tæt beslægtet, der var en eller anden form, en gruppe af gribbeagtige dyr. Men da vi begyndte at få DNA-sekvenser på arterne, så kunne vi i stedet for se, at gribbe, de var rent faktisk tættere beslægtet med rovfugle, som høge og ørne osv., mens kondorerne her, de var tættere beslægtet med storke. Stadigvæk ikke super langt væk fra hinanden i det evolutionære træ, men de var i hvert fald ikke hinandens tætteste slægtninge. Og grunden til, at de ser sådan ud, det er formentlig, eller det vi er ret sikre på grund af det, vi kalder konvergent evolution. De har samme livsstil, og derfor er de under samme selektiv pres for, hvordan de ender med at se ud. De lever begge to døde dyr. Når man lever døde dyr, så er det praktisk, at man kan flyve højt og spotte dem langt væk, lugte dem. Eventuelt det er smart, at man har et næb, som er godt til at rive maven op og så videre. Og det er også ret så væsentligt, det er vigtigt, at man har et skaldet hoved, når man stikker det ind i det her kriblende, forrådnede dyr, der ligger på jorden, så man ikke har alt muligt snask siddende i fjerne bagefter. Så på grund af de samme selektive pres, så ender dyrene altså med at se ud på lidt samme måde, og det kan snyde lidt med de molekylære, eller slår med de morfologiske data, men med de molekylære data kan man få det opklaret. En anden væsentlig sted, hvor molekylære data er relevante, det er, når man kigger på enkeltcellede organismer. Enkeltcellede organismer som bakterier og gær og hvad har vi, der er der jo ikke super mange morfologiske data, man kan kigge på. Man kan godt nok se på dem i mikroskop, og nogle af dem er måske aflange, og nogle af dem er mere runde, men man løber hurtigt tør for ting, man kan skelne dem på. Og der er det i stedet for en fordel, at man kan kigge på deres DNA, direkte kigge på hele deres genom, når vi skal lave træ over dem. Og rent faktisk så er langt det meste af, hvis man tæller i arter, så er langt det meste af livet på jorden jo faktisk enkeltcellet. Ikke? Alle bakterier er enkeltcellet, alle arkebakterier hernede er enkeltcellet. Og selv blandt eukaryoterne, så er det faktisk kun op i det ene hjørne her, at vi har de flercellede dyr. Ikke? Vi har dyr som os, svampe, planter og nogle alger, og så herfra resten af det er faktisk det enkeltcellet. Så langt det meste af livet på planeten, det der er vi nødt til at bruge molekylære data for at kunne kigge på deres evolutionshistorie. Det er fint. Men hvordan er det så, vi gør rent konkret, når vi skal lave fylogenetiske træer ud fra for eksempel DNA-data? Og som jeg nævnte, så findes der en hel række metoder. Jeg vil bare gennemgå en relativt simpel metode, som alligevel er en, der bliver benyttet i vid udstrækning i den videnskabelige litteratur, når man er interesseret i at kigge på evolutionære træer. Og det er den gruppe af metoder, der hedder afstandsmatrix-metoder. Og ideen er ganske simpel. Ideen er, at man starter med et multiple alignment. Har nogle sekvenser, det er samme sekvens for en række forskellige arter, så man laver et multiple alignment af. Ud fra det multiple alignment laver man så en tabel, som giver alle de parvise afstande. Og i det her tilfælde, så kan vi se, at gorilla og menneske for eksempel, de har 4 forskelle. Menneske og chimpanse har 2 forskelle, og gorilla og chimpanse, hvis man kigger efter, viser sig, har også 4 forskelle. Så vi tager vores multiple alignment, så ud fra det finder vi de parvise afstand, og så glemmer vi faktisk alt om det multiple alignment igen. Målet er nu at lave et evolutionært træ, altså sådan en struktur her, med nogle grenlængder, hvor grenlængderne betyder, hvor mange mutationer er der sket på denne her gren. Og så skal vi lave træet på sådan en måde, så afstandene målt langs med træet, afstandene målt i mutationer, passer med de afstande, vi har oppe i tabellen her. Okay? I det her tilfælde, der går det relativt simpelt. Hvis vi laver det træ hernede, så passer det. Vi kan se fra chimpanse til et menneske, der er der 1 mutation plus 1 mutation, det er 2. Det er lige, hvad vi har. Fra chimpanse til gorilla er der 1 plus 1 plus 2, det er 4. Passer også fra menneske til gorilla, 1 plus 1 plus 2, det er også 4. Så i det her tilfælde har vi lavet et fylogenetisk træ, hvor afstandene målt langs med træet svarer til dem, vi direkte kan se, når vi sammenligner sekvenserne. Og det er målet med afstandsbaserede metoder. Sådan formuleret lidt mere stringent måske. Vi har en afstandsmatrix. For hvert par sekvenser har vi en observeret afstand. Målet er at lave et træ med nogle grenlængder, og det skal vi gøre på en måde, så den observerede afstand mellem sekvenserne kommer så tæt som muligt på afstanden målt langs med grenene. Den kalder vi også for den patristiske afstand. Så
observeret afstand skal så tæt som muligt på træafstanden. Og hver træafstand er vel at mærke summen af en række grenlængder. Så for det her specifikke træ, der er afstanden fra sekvens 1 til 2, det vil altså være A plus B plus C. Og afstanden fra 1 til 3 vil være A plus D, og så videre. Og det vi skal finde, det er altså de enkelte grenlængder her, A, B, C, D og E, sådan så det her går op i en højere enhed. Det er et lille matematikproblem faktisk. Nu lagde I måske mærke til, at jeg sagde så tæt på som muligt. Altså det eksempel, jeg viste før, der lykkedes det at lave træ, så det passede perfekt med, at den observerede afstand og træafstanden var den samme. Af årsager, som jeg vender tilbage til, så er det ikke altid muligt. Og vi er derfor i stedet for interesseret i at komme så tæt på som muligt. Men hvad mener jeg nu med så tæt på som muligt? Jo, jeg mener det der. Og det er måske værre, end det ser ud til. Eller nej, slutterhold. Det ser værre ud, end det er. Det er ikke særlig slemt, okay? Det her, det er en kvantitering af, hvor tæt vores træ er på vores afstandstabel. Okay? Ideen er, at for hver par af arter, for hver to arter, der tager vi den observerede afstand, fra den trækker vi træafstanden, så opløfter vi det til hinanden. Det gør vi for alle arterne og lægger de kvadrerede forskelle, som de hedder, sammen. I den bedste af alle verdener, så er den observerede afstand og afstanden målt langs med træet identiske, det vil sige, at det her bliver 0, 0 i anden er 0, 0 plus 0 plus 0 bliver 0. Så hvis vi får det perfekte træ, så er vores mål der 0. Det, der er målet, det er at finde nogle grenlængder, så det Q her bliver så lille som muligt. 0 er muligt, men ellers bare så lille som muligt. Og det er et klassisk optimeringsproblem. Vi forsøger at finde nogle grene, sådan, nogle grenlængder, sådan, så det her bliver minimeret. Og rent faktisk viser det sig, at det kan jeg illustrere for dem, der skulle være interesseret, at man kan gå ind og så sætte et antal ligninger op med et antal ubekendte, i det her tilfælde 5 ligninger med 5 ubekendte, hvor vi skal løse dem for at finde den mindst mulige forskel der. Så for et givet træ og en given afstandsmatrix kan vi simpelthen løse nogle ligninger og sige, okay, det er de bedste grenlængder for det her træ. Det er meget det samme som at finde en regressionslinje ud fra nogle datapunkter. Det er også et least squares problem. Vi forsøger at minimere den kvadrerede forskel. Det er fuldstændig samme faktisk som at løse en lineær regression. Ja. Skal du have et træ til at starte med? Ja, det er knyttet til et bestemt træ, det her. For et givet træ kan vi opsætte nogle ligninger. Hvis du ikke har noget træ, hvis du bare kun har de der spørgsmål. Jeg er glad for, at du stiller mig det spørgsmål, fordi det fører mig nemlig videre til mit næste slide her. Ideen er, at for et givet datasæt, der er vi faktisk nødt til at kigge på alle de mulige træer for det datasæt. Okay, og hvad betyder det? Alle de mulige træer, hvis vi nu har 4 arter for eksempel, okay? A, B, C og D. Hvor mange mulige træer er der så? Der skal vi gøre 1, 2, 3 og 4. Okay? Det er det et træ. Et er sammen med 2. Det er det andet træ. Et er sammen med 3. Og jeg løber tør på plads. Har et tredje træ. Et er sammen med 4. Det her, det er de tre mulige trætopologier, de tre mulige forgreningsmønstre for 4 arter. Husk på, det er lige meget om der står 3 her og 4 der, eller omvendt. Det er stadig det samme træ. I kan prøve, lige så tosset I vil, det er ikke muligt at lave mere end 3 træer for 4 arter. Så hvis vi nu har 4 arter, så vil ideen her være, at vi for hvert af de tre mulige træer der, gik ind, opstillede de her ligninger og fandt de bedste grenlængder. Okay? For hvert sæt af grenlængder har vi et mål for, hvor tæt vi er på, det her Q-mål, summen af de kvadrerede forskelle. Når vi har gjort det for alle tre træer, så sammenligner vi det bedste træ, det er den, som har den mindste sum af kvadrerede forskelle. Okay? Meget simpel algoritme. Vi er nødt til at kigge på alle træerne. For hvert træ kan vi løse nogle ligninger og finde de bedste grenlængder. Men igen, så kommer kombinatorikken desværre og slår os ihjel på det. Problemet er, at antallet af mulige træer stiger eksplosivt med antallet af arter. Så for 4 arter, som jeg sagde, så er der 3 mulige træer. For 5 arter, der er der 15 mulige træer. Og det kan man måske tænke sig frem til, hvis vi overvejer, hvis vi nu på de her træer skulle indsætte en femte art, så kan vi jo på hvert træ her, på det første træ her, kunne vi indsætte den femte art her, her,
her, her eller her. På hver af de fem grene vil vi kunne indsætte den femte art. Det vil sige, der er fem mulige afledt ud fra den her. Der er fem mulige herfra, fem mulige herfra. 5 plus 5 plus 5, det bliver 15. Sådan kunne vi fortsætte. Bottom line. Antallet af mulige træer stiger meget hurtigt. For 10 arter, der er vi over 1 million, og for 13 arter, der er vi oppe på 13 milliarder træer. Der er en underliggende formel her, som jeg ikke vil gå i detaljer med, men hvis nogen er interesseret i, hvorfor den ser sådan ud, det sådan set kan forklares ud fra det eksempel, jeg lige gav med, hvor man sætter den næste art på. Det stiger meget, meget hurtigt, og det gør, at vi rent faktisk ikke er i stand til at gennemsøge alle mulige arter. Vi kan måske gøre det op til ca. 13-14 arter med de computer, vi har i dag. Men bemærk, at selvom computere stiger i hastighed, fordobles i hastighed hver 18. måned, så er der altså et stykke herfra og hertil. Okay? Det er mange fordoblinger, og når vi er nået herop, så er der rigtig mange fordoblinger til det næste træ. Så vi kan vente 100 år, og vi når stadigvæk ikke op på, at vi kan lave 15 arter, tror jeg. Skulle det være kvantecomputing, men lad os nu se. Så derfor er vi igen nødt til at bruge heuristiske metoder. Vi kan ikke være garanteret, at vi kan finde det bedst mulige træ for realistisk interessante datasæt. Typisk vil vi gerne lave træer for mere end 13 arter. Hvad gør man så? Her bruger vi noget, som hedder hill climbing, som er en optimeringsmetode, man faktisk bruger til rigtig mange forskellige matematiske problemer. Ideen er rimelig simpel. Ideen er, at vi starter med at lave et eller andet tilfældigt starttræ. Okay? For det starttræ finder vi grenlængderne og finder ud af, hvad summen af de kvadrerede forskelle er. Så har vi et mål for, hvor godt vores starttræ er. Ud fra vores starttræ kigger vi nu på, hvad vi kalder nabotræerne. Nabotræerne vil sige, at hvis vi tager det oprindelige træ, så flytter vi en gren herned og flytter en anden gren herned og bytter lidt rundt. Sådan så vi ud omkring vores starttræ har en række nabotræer, der er relateret, der er tæt på det oprindelige træ, men alligevel er lidt forskellige. For hver af de nabotræer kan vi nu igen finde grenlængderne og udregne summen af kvadreret forskelle. Hvis nogen af nabotræerne er bedre end starttræet, så vælger vi det som det nye centrale træ. Og så fortsætter vi. Okay? Starter med et træ, finder dens naboer. Rups, der var en nabo her, der var bedre. Kravler vi lige et skridt op ad bakken. Kigger på dens naboer. Der var et her, der var bedre. Kravler op ad bakken. Og sådan fortsætter vi, indtil vi er nået til et træ, som er bedre end alle sine naboer. Så er vi kravlet op på toppen af en bakke. Vi har, om ikke andet, i hvert fald et lokalt maksimum. Vi har startet med et dårligt træ, og så har vi gjort det bedre, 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 indtil vi har fundet et, som vi ikke kan forbedre. Det er det bedst mulige træ, vi lige umiddelbart kan finde. Det er ikke sikkert, det er et globalt maksimum. Det kan være, der er en højere bakketop længere henne, men hvis vi starter, lad os sige, 10 forskellige steder, og hver gang ender på det samme træ, så har vi en vis evidens for, at det nok er okay. Den her heuristiske metode, den er meget hurtigere end den anden. Der kan vi måske et antal timer eller dage i hvert fald, som regel finde et hæderligt træ. I får lov til at bruge de metoder her lige om lidt i øvelsen. Sidste ting, det er, hvorfor er det, at vi ikke bare kan finde den perfekte løsning hver gang? Hvorfor? Fordi vi må ud fra, eller det er vi ret sikre på, at de har jo udviklet sig på tre de sekvenser. Altså, hvis vi nu kendte mutationshistorien, så burde vi jo bare kunne sætte de rigtige tal ind, og så burde det passe. Grunden til, at det ikke altid passer perfekt, det er, at som vi også diskuterede efter dag 1, at nogle gange kan et givet sted i et molekyl jo mutere mere end en gang. Det vil sige, at der sker mutationer, vi aldrig kommer til at se. Hvis nu vi starter med den her DNA-sekvens, plads nummer 1 muterer til et C, 5 millioner år senere muterer den til et G, der er nogle pladser her, der ikke muterer, G her muterer til et T, så muterer det senere tilbage til et G igen, og C her muterer til et A. Hvis vi direkte sammenligner de to sekvenser her, så er der to forskelle, men i realiteten er der jo sket 5 mutationer. Fordi samme position kan mutere mere end en gang, men vi kun kan se en forskel, og en gang imellem kan de endda mutere tilbage, så vi ser nul forskel, så vil vi altid undervurdere den reelle afstand. Vi vil altid observere færre mutationer, end der rent faktisk er sket. Jo. Og problemet bliver værre, jo længere væk fra hinanden sekvenserne er, fordi så er der større chance, at man har ramt samme plads flere gange. Der findes metoder, hvor man ud fra den observerede afstand og ved at lave nogle antagelser om, hvordan sekvenserne udvikler sig, kan estimere den rigtige afstand. Man kan skrive nogle formler op der. Og det vil jeg ikke gå i detaljer med, men det er sådan set et helt felt for sig, som blandt andet er noget, det jeg arbejder med. Jeg har et kursus i det, hvis I er interesseret.
Men altså det er forklaringen på, hvorfor at afstandsmatrisen og afstandene mod langs med træet ikke altid passer perfekt, og hvorfor vi overhovedet er nødt til at gå ud af hele det her med at lede efter den, der har den mindst mulige sum af kvadratforskelle.